Filmer den? Det tror jeg. Ja, det gør den. Goddag! Goddag! Ja, så er der vand i hjelmen. Og det er... Bum, bum. Ej, der er ned langs væggene. Det er ikke tosset, hva'? Skal du ikke tosse? Bummelum. Bummelum. Så kom, stå her og der er en skål med vand. Bummelum. Gå lige over åben. Hvor langt går der også der? Ja, der er ret der. Kommer sgu lige lidt ned derfra. Bummelum. Ej, hvad er det skarpt? Der er sgu godt med vand derfra også, ja. Så er det fint. Så tager vi lige et billede af Så er det fint. værelsesnummeret. Så det er nogle skardioler. Bare pege på det, der er sgu i gang med det.